Husk nu, at alle, der køber noget fra min hjemmeside, får et helt unikt polaroidbillede med, som er nummereret. Det er altså billeder fra min hverdag, og de er ret nice at samle på. Så kan I også se, hvilket nummer I får, om I får en af de lave. Men det er bare at gå ind og købe noget på min hjemmeside, mikkeltriashop.dk, og det er også det øverste link i beskrivelsen. Så får I altså sådan en her med. Vi skal kigge på noget mega nice i dag, nemlig det vildeste krigstøj nogensinde. Der er noget ret crazy noget, for eksempel noget, der er lavet ud af en kuglefisk. Det er egentlig lidt mærkeligt. Men se hele videoen igennem, og så til sidst skriv ned i kommentarfeltet, hvis I var i krig, hvorfor noget af det her armor vil I så have på? Så skal jeg nok like din kommentar. Psst, og venner, jeg er ved at se, om jeg kan slå en like-rekord, og det kan jeg kun gøre med jeres hjælp, så giv det lige 2 sekunder og gå ned og like, det vil gøre mig rigtig glad. Lad os bare komme i gang. Vi starter simpelthen ud med noget krigstøj, der hedder Oh Hell No, som er noget lidt specielt krigstøj på en eller anden måde. Lad os bare lige hurtigt trykke play og så se her engang. Det var nemlig tilbage i den her tid, hvor at de havde noget meget mærkeligt tøj på, og sådan noget der. I kan prøve at se noget tøj der. Det ser lidt mærkeligt ud, ikke også? Men dengang, der var krigstøj simpelthen noget specielt. Det så sådan her ud. Prøv at tænke, at du skulle rundt med det der på hovedet. Det må da være mega tungt, tænker jeg bare. Men altså, lad os bare lige hurtigt trykke afspil og så se en gang. Grund til, at det altså ser ud på den her måde. Det er for, når de sidder på heste og går i krig og alt muligt, eller når de skal spyde hinanden med sværd og sådan noget der, jamen så kan de ikke blive ramt i hovedet. Og det virker altså mod en hammer og et sværd og sådan et andet sværd. Så det er jo mega, det er jo faktisk mega smart. Så sikrer du ligesom dit hoved. Men prøv lige at overveje, hvor tungt det må være at have på hovedet. Det må være ret tungt at have på hovedet. Den er nemlig lavet ud af mega meget jern. Den er lavet ud af en blanding af sådan noget læder, stof, et eller andet og jern. Så den må være sindssygt tung. Jeg tror også, jeg læste mig frem til et eller andet sted, at den er sådan 40 kilo tung eller sådan noget der. Så ja, godt det ikke er mig, der har den på i hvert fald. Men venner, der kommer noget meget vildere i den her video. Det kan jeg godt sige jer. For eksempel den, vi skal kigge på i dag, som hedder Puff Daddy. Som er, ja, I kan jo faktisk se, at det er en kuglefisk. I kan se dens ansigt lige der. Hvad tænker folk på? Men det her, det er en hjelm, der er lavet ud af en kuglefisk. Altså, fisk er jo egentlig til at spise, ikke også? Men så er der nogen, der vælger at tage fisk på sig. Og det var så tilbage i den tid her, hvor de eksperimenterede en lille bitte smule med sådan, hvordan de laver tøj og sådan noget der. Og der var blandt andet det her armorsæt her, hvor at hjelmen altså var en kuglefisk. Det ser sådan her ud. Det her, det er krigstøjet dengang. Gud, hvor må man se mærkeligt ud, når man har det der på. Og stakkels kuglefisk, den har ikke gjort noget som helst. Men den måde, de lavede de her hjelme på, fordi det er faktisk en smule sejt, ikke også? Prøv lige at se, hvor sejt den der hjelm er. Det ser ret sejt ud. Altså, det må jeg bare sige. Den måde, de lavede den her hjelm på, det var, de simpelthen tog sådan en oppustet kuglefisк der. De kan jo både være så små der, og så kan de blive mega oppustet. Men de tog en oppustet kuglefisк, ikke også? Og så begravede de den i jorden, og så ventede de sådan en uge eller sådan noget der. Og så blev det simpelthen, det der var tilbage, det var så en hård skal, som de så brugte til at lave en hjelm ud af. Men stakkels kuglefisк, prøv lige at se den i ansigtet der. Den er bare sådan, det er vist rimelig godt, at man laver hjelme på en anden måde i dag. Det synes jeg. Men det gør simpelthen, at hele outfittet ser ud på den her måde her. Og overvej lige et sværd, hvordan det ser ud på det tidspunkt. Prøv lige at se det der sværd. Det ser ret drabligt ud. Gør det ikke? Prøv lige at se, hvor spids det er. Alle de der takker der og sådan noget. Det kan jeg ikke lide. Ej gud, venner, her kan vi se, hvordan det cirka har set ud, når de har det på. Ej, nej. Hvor ser det dumt ud? Det ser jo mega dumt ud, det der. Ej, her kan vi faktisk se billeder af det. Prøv lige at overveje de der hjelme der. Det ser jo helt vanvittigt ud. Der kommer noget sindssygt lige om lidt til selv i resten af videoen færdig. Okay, men jeg vil lige lave dagens subscribe. Og i dag der er det familien Hoffmann, som skriver, at du er den bedste på YouTube i hele verden. Like, hvis I er enige. Og den har 0 likes, kan jeg se. Nå. Ej, men tusind tak for kommentarerne, og tillykke med at blive dagens subscriber. Hvis I også godt kunne tænke jer at blive dagens subscriber, så skal I bare subscribe på den her kanal, som er helt gratis. Og så skriv en kommentar, så kan det være, at du bliver det i næste video allerede. Så begyndte folk jo at finde pistoler og gevær og sådan noget. Og så skulle de jo lige pludselig beskytte sig på en anden måde, i stedet for at det kun var sådan ting, man kunne stikke hinanden med og sådan noget der, ikke også? Så skulle de lige pludselig beskytte sig på en anden måde. Og der opfandt de simpelthen denne her dragt her, som vi kigger på lige her. Og den er godt nok, den ser også rimelig tung ud, ikke også? Man kan kun lige kigge ud af der. Men ellers så er det hele lavet ud af metal, som gør, at hvis de bliver skudt, ikke også? Ja, her kan man lige se et billede, hvor, altså, hvordan det ser ud. Det er sådan lidt et skjold på en eller anden måde, ikke også? Men det gør også, at selv hvis de bliver slået med en hammer, så kommer de ikke til skade. Hvis de bliver skudt mod, så kommer de heller ikke til skade. Og det hele vejer altså 18 kilo. Det synes jeg altså er ret tungt. Okay, ham her, Charles den 5. ikke også? Han er sikkert en eller anden konge eller sådan noget, der, ikke også? Men han havde det vildeste krigstøj. Oh my goodness. Han havde nemlig den her guldhjelm, som skulle ligne ham lidt med håret og skægget og sådan noget. Men det kan se lige her, ikke også? Det er lavet ud af fuld
guld. Det er lavet ud af ren guld. Så hvis der er nogen, der går i krig mod ham, ikke også? Altså hvis jeg gik i krig mod ham, så vil jeg jo bare gå hen og stjæle den her fra ham. Bare lige sådan, den tager jeg med hjem, fordi den er lavet af guld. Så begyndte riddertiden at komme. Prøv lige at se den der rustning, der er lige der, ikke også? Det er sådan det krigstøj, jeg tænker på, agtigt, når jeg tænker på sådan noget gammelt krigstøj-agtigt. Men der er blevet lavet nogle ret vilde handsker. Prøv lige at se, hvor sindssygt de ser ud. Der er sådan nogle pigge på, og der er, ja, de er ret crazy. Men så se lige dem her, som var sådan for over 2000 år siden. Prøv lige at overveje det der. De ser ret uhyggelige ud, synes jeg godt nok. Det er for dale, mand. Men som man kan se her, så må de være rimelig gode til at klø sin ryg med. Så nogle gade er det rigtig godt at have. Jeg elsker sådan en god kløpind eller sådan noget der. Så det kan da bare være, at jeg skal købe mig sådan nogle der. Ej, nej. Venner, nu er det ikke kun mennesker, der bliver lavet krigstøj til. Nu er det også dyr, og der er simpelthen ved at blive lavet noget til hunde, fordi de begynder at blive brugt i krig dengang. Så prøv lige at se der engang. Det der, det er til en hund. Ej, what, mand? Og det er simpelthen lavet ud af læder, ser det ud til bare sådan ren læder. Og så sådan en hjelm. De har simpelthen også en hjelm til de her hunde her, så de ikke kommer til skade i hovedet. Ej, hvor er det mærkeligt. Så sammen så ser det simpelthen sådan her ud, og det kan da være Max, han skal have det. Og når nu vi snakker dyr, så lad os bare lige fortsætte i den retning, fordi elefanter, de blev altså også brugt til krig. Og dertil, der skal de selvfølgelig også lige have noget krigstøj, også de her stakkels elefanter her. Og det blev der sådan set også lavet, så prøv lige at se, hvordan det ser ud. Det ser faktisk ret sejt ud, at der er sådan noget udsmykning med elefanter og blomster på. Men elefanter, de skal ikke i krig. Nej. Men det er da til gengæld godt, at de har beskyttet dem lidt på den der måde, men det er faktisk ret sejt krigstøj, det der. Sådan der, nu kan man se hele elefanten og hvordan det vil se ud, og den kan bare lige kigge ud igennem de der små huller der. Så blev der lavet sådan nogle våben her, og lige pludselig så kom der noget ret sygt krigstøj, som I nok kan se på billedet af den her video her, tror jeg. Det er noget af det vildeste, jeg har set, og nok også noget af det vildeste i hele den her video. Nu trækker jeg bare lige play, så kan I se det. Prøv lige at se det der. Hvad er det der for noget? Det ser jo fuldstændig sindssygt ud. Det er i hvert fald ikke en, man vil give en kæmpe krammer. Det er det i hvert fald ikke. Ej, prøv lige at se, hvor sindssygt det ser ud. Prøv lige at se det. Det er simpelthen fra 1800-tallet. Det er jo ikke engang så lang tid siden. Og her kan man se det på et museum. Det ser jo sindssygt ud. Og her kan man se sådan en hel flok af dem. Og så den der, som der var helt i starten. Jeg tror, det er den der hjelm der i hvert fald. Nu prøv at tænke, at de så sådan der ud en gang, når det gik i krig. Det gør vi ikke rigtig længere. Okay, what? Prøv at se, det her, det er et hjelmvender ud af guld og sådan noget der, og det er blæksprutte. Der var simpelthen på et tidspunkt, hvor at det var populært at have sådan nogle hjelme med udsmykninger. Der er der også et billede af sådan en hjelm, hvor det er et blæksprutte. Er det fordi, de godt kan lide blæksprutter eller hvad? Og nu skal vi altså også se noget af det vildeste krigstøj i hele den her video. Det er nemlig en, der hedder Erik fra Sverige, og det er ikke det, I kigger på det her. Niks. Det er nemlig det, som I kan kigge på lige der. Prøv lige at se, hvordan det der det ser ud. Det ser jo fuldstændig sindssygt ud. Det må også være tungt at gå rundt med. Men hvorfor går det så meget op i deres krigstøj? Og det er nogle søde røde fjer, der er deroppe. Det er sådan rigtig fashion. Nå, men husk at skrive ned i kommentarfeltet, hvad for noget krigstøj I vil have på, hvis det var. Så skal jeg nok like din kommentar. Og så husk nu lige at like videoen. Det vil gøre mig mega glad. Og alle, der køber noget på min hjemmeside mikkeltreshop.dk i den her måned, får et helt unikt polaroidbillede med fra min hverdag. Og de er altså nummereret her. Der er lige et hjerte i stedet for. Så der findes altså kun én i verden af den, som du får. Så de er jo ret seje at samle på. Skynd jer ind til det øverste link i beskrivelsen. Og så ses vi bare i en sindssyg video på tirsdag. Vi ses. Hej!